Der var engang et land, som var delt op i 2 kongeriger, nemlig Salakien og Slovenien. I det ene kongerige, Salakien, boede en konge, som hed Kong Gulerod. Hans dronning hed Persille. Den ældste hed Rødkål, for hun havde røde kinder. Den næstældste hed Hvidkål, for hun var lys i huden. Og den yngste blev kaldt Rosenkål, for hun duftede som en rose. I Slovenien regerede en kong Fedthas. Sammen med sin dronning Sukkerrod. De havde 3 prinser. Den ældste hed Slikholm, for han var vild med søde sager og kager. Den næstældste hed Lakridsrod, for han havde store sorte tænder. Og den yngste hed Fedtgreve, for han elskede fedtmad. Derfor var han rigtig tyk. Da prinserne var giftefærdige, sendte kong Fedthas sin ældste søn til Salatin for at fri til prinsesse Rødkål. Sagde prinsessen. Så sendte kong Fedthas Lakridsrod afsted til prinsesse Rødkål. Sagde prinsessen. Du har store sorte tænder. Væk med dig! Så var der kun prins Fedtgreve tilbage. Akbove, han var så fed, så ham gav kongen ikke mange chancer. Prinsen gik rask afsted, men hurtigt blev han meget træt på grund af sin fedme. Han satte sig støttende ned på en sten. Her sad han og pustede, da en rask bondedreng kom forbi. Hvorfor sidder du her og puster? Spurgte bondedrengen. Jeg er så træt, og jeg er så lang tid til Salatin, beklagede prinsen sig. Jeg vil godt hjælpe dig. Her har du en sæk med 3 ting. En fisk, en gulerod og en brød. Der vil bringe dig hen, sagde bondedrengen. Prins Fedtgreve gav drengen en pose penge, og han var nemlig ingen fedtsøg. Så gik prinsen ud af landevejen. Her mødte han en lille kat, som kom springende i fuld galop. Hvad får du al denne energi fra? Spurgte prinsen. Ja, det er, fordi jeg spiser fisk, udbrød katten. Det må jeg så også prøve til, sagde prinsen. Og op af sækken hævede han fisken og slugte den på en gang. Straks følte han energi i kroppen. Så han drog videre ud af landevejen. Men efter et stykke tid blev han igen træt og måtte sætte sig i græsset. Der så han en hare komme hoppende. Hvor er du dygtig til at hoppe? Hvor får du alle de kræfter fra? Spurgte prinsen haren. Ja, det er fordi jeg spiser gulerødder, svarede han og hoppede videre. Straks trak prinsen gulerødderne op af sækken og knæede den i sig. Prinsen begyndte at hoppe. Ja, han hoppede så længe, at han blev til en slank, smuk prins. Men der var stadig langt op til slottet, så da han kom forbi en mark, hvor der gik en flot hvid hest og græssede, så spurgte han, Hvide hest, vil du hjælpe mig? Jeg
vil redde dig op til stedet for et brød, forskede hesten. Omgående trak prinsen brødet op af sækken, sprang op på hesten, og i raskende fjed gik det op til slottet. Da prinsesse Rosenkål så den smukke, slanke prins udbrød: Nå, du er vel nok en slank, sund og smuk prins at se på. Nej, vil jeg gerne giftes med. De valgte at blive Salatine, for prinsen havde lært på sin lange tur til slottet, at det er sundere og bedre at leve af fisk, gulerod og brød end fedt, slik og søde sager. Så de fik det halve kongerige og mange sønner, og de levede i mange, mange